Da der var nogen, der gik og skændtes lidt inde på banen, og det tænker jeg, det er jo ikke nødvendigt, hvis vi får en 5-0. Jeg kunne forstå, hvis man var bagud 5-0, at man gik og skændtes indbyrdes. Jeg tænker, prøv at være positiv, prøv at hjælpe hinanden. Husk, der er nogen her, der er vant til at spille basket, nogen er vant til at spille håndbold osv. osv. Eller kan du spille lidt? Vil du lige spille 10 minutter, mens du er varm, og så kan vi tage dig ud? Du er ikke godt. Okay. Du spiller videre en gang, så. Hvad hedder det? Freja kommer uden tur. Og så går Alberte over og spiller højre forsvar. Okay. Og du kommer uden tur igen, og så kommer Helena ind og spiller op på toppen. Og jeg var den sidste, der sad ude. Det var dig. Hvad siger du? Og du sad også ud. Du, hvad hedder det? Så venter I lige. Men vi laver lige den rokering. Og ellers så bare, det eneste man kan sige, det er, at jeg synes, vi spiller rigtig fint. Men vi har bare været offside 17 gange, og jeg tror, Alberte, du har trukket de 15 af dem. Så, hvad hedder det? Så prøv nu en gang at tænke, det er fint, at hvis der ikke er noget pres på den, der har bolden, så løb med bolden. Og dem, der så står på linje, dem, der står helt foroppe, I løber imod den, der har bolden, og dem, der så er bagved, det er jer, der løber dybt. Medmindre man kan stå, altså, når man står ude på linjen, så kan man jo se, hvis man kigger ind, så må der ikke, altså, så skal der være nogle eller modstandere der på den anden side af, hvor man løber ned. Nu er det så den anden, altså den anden ende, ikke? Men det er jo samme princip, så, men ellers super, altså, bare fortsæt, ikke? Og skulle de få et enkelt mål, så lad være at gå i panik, for jeg er sikker på, at vi skal nok lave et par stykker i anden halvleg også. Hvis vi kan, så afslut på den måde. Men bare læg den ud af siderne. Det ser ikke ud som om, at der bliver reddet voldsomt meget på den måde. Så bare ud af siderne med den, når vi kommer derned. Og ellers, hvis det bliver, som det har været i nogle af de andre kampe, hvis det bliver meget kompakt inden centralt, så spil ud i siderne. Bare se, om man stort set ikke fodbold. Vi har været meget i den her side. Hvis vi kan, så prøv at spille derud. Så hun har lidt arbejde med os. Okay? Ja. Er vi klar? Ja. Op med hovedet. Mm. Det er okay at føre 5-0 fra. Men gå nu ind, og så lad os lige få det til nummer 6, sådan så de ikke får et mål og begynder at tro på det. Lad os gå ind og se, om vi ikke kan komme foran 6-0, og så er den ligesom færdig kampen, ikke? Ja. Kom nu, piger. Ja. Yep. Okay.